Hej alle sammen og velkommen til den her vlog, som jeg åbner i dag, fordi det er sommerferie. Vi er hjemme på gymnastikgården, og der er ingen flying superkids. Bussen holder, lastbilen holder, men der er ikke et øje. For alle superkidsene, de er ude i hele verden og alle mulige spændende steder her i Danmark på sommerferie. Nu skal vi se, hvad superkidsene laver på deres sommerferie. Hej, jeg er på ferie med min familie på Mallorca, og vi bader hver eneste dag i poolen. Men vi bader også i havet. Det her er så det hav, hvor vi snorkler i. Og vi ser en masse flotte fisk. Vi skal ud og fodre fisk med brød. Det er vigtigt at få noget mad efter alt det snorkleri. Jeg går lige mulerne. Dags alle sammen. Mit navn er Asger, og her i sommerferien er jeg blandt andet i sommerhus her på smukke, smukke Læsø, som er et super fantastisk sted at være. Så status er, at lige nu der er jeg i gang med at bygge et bord-bænkesæt sammen med min far, som vi lidt håber på at få færdigt i dag. Nu er vejret blevet lidt bedre, så nu var der ligesom mulighed for at komme ud og arbejde med det. Så blev vi færdige! Ja! Hvad siger vi, far? Er vi tilfredse eller hvad? Woo! Lige nu er jeg nede på Vesterø Havn til et arrangement, der hedder Synge Solen Ned, hvor min far, han er med til at spille en masse sange, hvor vi så er en masse folk her på Læsø til at synge den, og det er super hyggeligt, og der er dejligt vejr. Der blæser lidt, men det er super lækkert. Fedt arrangement. Hej, det er Alma. Jeg er i Knudsø. Vandet er lidt koldt. Jeg har lige været nede og røre i det. Men jeg skal derned alligevel. Jeg skal ned med hele kroppen. Så det har jeg tænkt mig at prøve. Ja, okay. Så kommer jeg derned med hele kroppen. Men nu er det også virkelig koldt, så jeg tror bare, at jeg slutter af nu. Hvad så, mor? Sommerferie, og i dag skal vi ud og blive straget, for der blæser lidt. Signe, hvordan gik det egentlig med den der drage? Det gik ikke for godt. Der var for godt vejr. Altså, der vejr var faktisk ikke så godt til det. Hvorfor? Så nu skal jeg banke nogen i krokket. Okay. Vi er løbet af noget, der spiller krokket. Så er vi på camping i Danmark, og nyder det rigtig gode vejr her ved poolen. Så vi begynder op stranden ved Fiskemanden, hvor vi skal købe noget lækker fisk til aftensmad. Hej alle sammen. Nu er jeg på vej til Norge, og her er min færge, jeg skal sejle med.
ud at handle. Og vi købte en masse forskellige ting ind. Vi købte noget chokolade her. Det smager super godt. Og noget... Er der noget sylte? Ja, det ser altså ikke helt lækkert ud. Ja. Et eller andet, ja. Ja. Kunne du godt tænke dig noget der? Ja, kunne du det? Hvad er det? Værsgo. Det her er min hund Vinci. Ja, så slutter vi lige dagen af med Christian Mars vel os efter en hård dag på fjellet. Hej og velkommen til min sommerferie, hvor jeg lige nu er oppe i mit sommerhus sammen med min mor, far og lillesøster. Her kan jeg blandt andet godt lide at være ude og sejle på min sø med min kæmpe store smiley. Og så kan jeg godt lide at være i vores helt egen jacuzzi, og det nyder jeg rigtig meget. Ja, nu er jeg kommet i min jacuzzi, og det er noget, jeg har set frem til hele dagen. Og ja, jeg er nu, den er virkelig, virkelig dejlig, så ja, det nyder jeg rigtig meget. Lige nu sidder vi og spiser sushi nede på stranden, og det er mega lækkert. Med en lille joker. Det var alt for min sommerferie. Tak fordi I så med på min sommerferie. Filippa, få mig ud! Ja. Hej, mit navn er Sara. Jeg er 12 år gammel, og lige nu er jeg på ferie i Marokko sammen med min familie. Der er også en over i hullet her. Er der? Ja, en lille spørger endda. Vi så er der. Fede passe, ja. Ved I godt, hvor gammel sådan nogle de kan blive? 100 år. De kan blive 100 år, ja. Nu er vi kommet ind i krokodilleparken, hvor vi skal møde en masse krokodiller, og vi skal se dem her blive fodret lige om lidt. Hej, lige nu der står jeg nede på stranden i Rørvig, og vi er ude at fange vandmand. Må jeg se dem, du har fanget, Mille? Jeg vil lige fortsætte med at tabe min telefon. Kan du fange en? Ja. Se, de er lidt... Nej, du har smadret den. Nej, jeg har ikke. Jo, prøv at se, nu skal jeg vise dig. Nu har jeg den, har jeg den. Så ja, det er hvad jeg laver meget i sommerferien. Det er at være på stranden og hygge hjemme i dejlig Danmark. Ja! Du er kold! Vi holdt på stranden i det gode sommervejr, og ja, samlet lidt. Har Lukas med igen? Nå, rigtig dejligt sommervejr. Rigtig dejligt sommervejr, og ja, vi hygger os bare, og ja, nyder det gode vejr. Og så glæder vi os til at optræde i København. Nu har I set, hvad alle superkidsene de laver på ferie. Og så tænker jeg jo, at det kunne være nu, hvis at I ville være søde og lige tage og lave en kommentar. Og et like. Og subscriber. Og mens I gør det, så tager jeg lige et spring. Har I liket? Har I kommenteret? Har I subscribet? Eller så please gør det. Og så tager jeg bare lige et sidste spring.